Hej, det var også der lavede den der tipseleg ting ja, og hende der fortalte om liv her. Nå, ja, nu vil vi lige gerne vise hvem der kan drikke mest vand. Kan jeg starte? Ja. Og Alexander og Mathias Polle. Nu skal vi se hvem der vinder konkurrencen her. Start med. Okay. Jeg har lige spillet på Sækker. Ad? Det skulle du tage i mig, eller hvad? La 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 la. Du må ikke drikke noget. Og vi har lige bare det. Ja. Prøv at sige, jeg har chips med i. Ej, prøv lige at se, hvor meget din er på. Jo. De er samme. Så er det i gang til. Så skal vi helt herud. Tag lige det der colaglas der. Så får vi også skyld. Ad? Så får vi skyld. Det er det, du skal drikke. Tier. Og nu starter jeg. Har du øvet? Nej. Du skal starte. Har du sprintet dig, eller hvad? Ja, du drak noget. Jo. Det kan jeg se, du gør, at du drikker. Det er snyd, det der. Det er så meget. Det er så meget snyd. Eller jeg holder det inde. Jeg holder det inde, og så synker jeg. Jeg synker ikke noget af vandet. Så nu når jeg ikke skid. Hvor skal du bare skide? Ja, jeg fik sgu da ikke skid på grund af dig. Jeg skulle da lige være for heldig. Så omgivet. Indom. Ad, der ligger lige levende på. Jeg kan nu bare forstå. Jeg spærrer mig lidt her. Giv det være med sådan. Morgen. Gør mig bukserne, mand. Det kommer næsten på. Jeg har 50. Jeg har vel vundet. Du har vundet for helvede, mand. Hvad fanden har du gang i? Hvad tænkte du, hvis den anden røg? Så er det krig. Nå, det betyder så, at jeg skal kysse Polle. Mig? Ja, fordi jeg har lige vundet, ikke? Det ved du godt, det glæder mig så bare til. Okay, det er også dejligt. Dejligt. Ja. Nu skal jeg gå nok. Nu rammer Vi ses alle sammen.